Ja, Josefine, det ser sådan, det ser ud her i Walmart. Her ved, der er Oreos-hylden. Så er der bare diverse småkager. Flere Oreos og alle mulige andre kager. Bare sådan, det bliver bedre. Andre kiks. Flere kiks. Ja. Chips, chips, chips. Popcorn. Popcorn, popcorn, popcorn. Ritz kiks. Den mulige andre. Hershey sauce. I 10 forskellige slags. Så lige hernede er der fandme med en væg mere med sådan nogle der chips ting. Så her er vi nået til der, hvor nødderne er. Men jeg kan simpelthen ikke få plads til mere. Om hvor jeg allerede har købt. Det er sgu en fest, gør det. Ja, 1 dollar for drinks. Det er sgu billigt.